I dag skal Trut Banan lære mig at spille det der spil. Det der, hvis I overhovedet kan se det. Ja, All Star Car Racing, let's go! Bowser! Okay. Okay. Ja. Hold lige den her. Nu skal vi lige se det her. Alle sammen, se lige det her, der er cremt. Ser ikke cremt ud. Bird, short, bird. Og vi filmer på begge vores kanaler. Bird, short, Jeg skal lige det. Wow! Og så har vi 25 kroner, der smagte forvand. Efter 24, vi får 18. Wow! Du takler mig! For satan, nej. Jeg er klar over, han er okay. Vi ikke tænke over, at vi er lidt slås, men det er sådan, det er. Yep. Det er det, vi lige har spillet. Ja. Men det var en ret syg kamp, og en ret tæt kamp. I 90 minutter stod den, 2-2, og så i sidste øjeblik af kampen, vi tog ekstra tid, så stod den 7-3. Og du skal lære mig det freaking spil. Ja, du kører, og du kører, så får du. Ja. Men er der ting, der er bedre end andre? William, er der ting, der er bedre end andre? Ja. Jeg skal ikke gå på fandland. William, du skal lige vise mig det. Ja. Track! Du ligner en smule Shrek. Hvis nogen af jer er derude, eller derude, ligner Shrek, så skriv det i kommentaren. Og hvis jeg hedder Bones. Og forresten, husk at subscribe og like. Og hvis på en af vores kanaler, at videoen rammer 10 likes, Det gør den på kanalen. så gør jeg sådan, så laver jeg breakdance. Okay, hvis I gerne vil have noget breakdance, optag det nu. Jeg prøver at lave breakdance. Hvis den rammer 10 likes, den der video. Kan vi sætte igen? Så skidt ud. Nej, jeg gjorde. Det er dejligt at lande på controlleren. Multiplayer. Multiplayers. Du kan tage sådan en cups, hvor du spiller sådan 4 baner. Og så ser man, at du spiller bedst på de 4. Okay. Hvad fanden vil du gerne have? Hvordan kører man? Så vil du gerne have de her 4 baner? Ja, jeg var på... Eller de her 4? Den tilbage, den så fed. De her 4? Ja, De her 4? den så fed. Den der. Den her? Og William, så hvordan kører man? Du kører på den her. Så kan du hoppe på X. Ja, og så er der ikke så meget andet, end man kan bruge attack på trekant X. Så har man nogle forskellige attacker. Så kan lige trykke klar på at vælge en figur. Der er 2 figurer her, som ikke er startet. Det er ham her, guy. Og deroppe på toppen kan du se forskellige ting. Okay, jeg kan lige til lidt Du kan se, der er speed, der er turbo, Ja, der ja. er handling, der er charisma. Har vi de samme ting? Ja, vi har de samme ting. Det er helt godt, at du på den ene account, så man kan. Hvad er det der handling? Det er, hvad er det, hvordan du styrer? Charisma mod det der. Okay. Hvad er det der? Det er ikke Hvad? Hvad sagde jeg skibeliv? det ved jeg ikke, hvad det gør. Det der charisma, og ned så det er for meget i højre. Kurven, den ser bare lige så ud.
Er turbo ikke så god? Den er ikke så god og meget. Det er jeg klar. I kan se min. Jeg har sindssygt speed. Ret god turbo. Forfærdelig styrning. Altså speed i... Jeg ved, jeg kan gøre. Gør bilen noget med speeden og sådan noget? Hvad? Jeg tror ham her... Ja, han gør han ikke længe starter. Han er faktisk virkelig god. Jeg har jo tænkt bedst, som jeg har tror. Den her bil, den er så meget bedst. Altså hvad er det her? Motor? Der er jo intet forskel ud over speed og turbo. Ja, der er forskel. Ud over speed og turbo. Ja, der er forskel på speed. Nå. Fordi turbo, den gør så, hvis du kører på sådan en pil på Jeg jorden. tror, jeg tager den her. Fordi der er nogle pil på jorden, der giver dig boost, hvis du Og så kører på. hvad er det her? De booster er på jorden. Speeding, turbo, Men de pile, der er på jorden, jo mere turbo du får, jo mere speed får du af at køre på de pile. Hvad? Hvis du har høj turbo, så hvis du så kører på en pile, der er på mappen, så får du mere fra den slet ikke så meget turbo. Og speed, det gør bare, at du normalt kører hurtigere. Og se her, så skal du trykke R1, når noderne er enten cirka for at få større forspring. Så R1. Så får man større forspring. Og du kan se, hvis du kører ind i de her noder, så får man lidt at sætte til. Og der får man... Så der kan du trykke ekstra på det. Hvad gør det? Jeg kan heller ikke det, jeg skulle til godt til at virkelig skrive det meget, så jeg skulle en time. Vi er lige nu i de to bag os. Er jeg ikke foran dig? Nej, jeg er over i det var kraftigt dig. Nu kan vi også være virkelig dårligt. Har ikke noget sådan nogle hanke. Ej, hvorfor forsøger du at hanke over hver gang? Der ligger sådan 5 mennesker for mig, og jeg er lige død med. Men jeg kan altid lave musik nu. Det er den, der giver dig til at tage. Ja, du har nogle holdet. Hvad gør hånden? Jeg er lige sagt, at du kan få. Så kan man også gøre i de her kassen. Kassen giver dig automatisk det at tage. Jeg skal køre nærmest af langt for langsomt. Vil jeg mere den bagefter? Ja, og jeg er mest bagest. Så måske lige bestiller klar til en lærer, eller andet fungerer. Har du forstået en smule? Hvad? Har du forstået det lidt bedre? Ja. Jeg har et dansk spil, der minder virkelig meget om. Det er derfor, jeg så ikke rigtig forstår, hvordan du så stadig kan løbe bagest. Men det er på ingen måde ens. Det er bare et racerspil, sådan lidt more hvor man skal sidde. Der er en person med vores bil. Er der en bag jer? Nej, en bag, men der er en bag mig, og jeg er helt tæt på dig. Så jeg er helt tæt på personen. Flammekaster. Det var du også bare hele tiden. Nej, det er ikke noget. Men det var, nu må jeg det også kunne bag os. Det er hvem, der rammer dig, når du gør det. Jeg træffer mig her. Nej, var det dig, der træffer mig? Nej, Louis. Og den her, den kender jeg godt fra det andet spil. Bare Hej. Major calibration issue. Jeg har dig. Det er fordi, jeg har den anden, der var med mig, så trappede mig hele tiden. Så nu så, og det handler om at tænke lidt på det. Ja, det handler sådan om mange. Jeg vil se på en derude. Jeg tjekker lige, hvor lang tid det er gået.
Men jeg skal gå og nævne dem på den musik. Det var mange år siden. Der er gået halvdelen mennesker. Den her spil, den her band, den er sådan så scam. Vi har lukket førsteplads på tiden, der spillede den, og så blev sendt tilbage, på grund af, at der var sådan en virkelig irriterende scam på banen. Så den der regn kunne godt gøre, at vi flytte hele vejen tilbage. Og den kan også godt gøre, så vi kommer til ting ind i forrest mennesker. Den der regn. Den der. Så du kan, hvis man falder ned af den, kan du blive sådan virkelig langt tilbage på banen. Men hvis du klarer det, så kan du virkelig langt fremad. I forhold til andre. Så det er lidt risky at tænde, hvis du falder ned, så kommer du nærmest tilbage til start. Wow! Nej, ikke ord! Hvorfor kører den ude på banen? Det kan man altså ikke tillade. Nej, jeg kører ud på det der. Der er nogen, der ringer. Vent lige lidt, for vi skal lige ringe. Okay, hvor lang tid tager det for dig at handle? Nej, men hvor lang tid tager det? Okay, mor, ring når du er på vej hjem for at handle. Vi leverer bare gerne her, så du ved, hvor du er her. Jo, men ring når du er på vej for... Hvad vil gerne have at spise? Du kan være pizza. Hvad? Snorpåfølge, hvad er det? Jeg snorper på det. Når vi kan følge og smule sammen. Nå ja, det kan vi gøre, men hvad mere? Det kan vi godt, men vi ved ikke, hvad det andet skal være. Det kan vi... Fiskepanier. Hvad er det? Jeg gider ikke. Det gider vi ikke. Pizza? Vi kan... Jeg gider godt pizza. Okay, så tager vi pizza. Ja. Ring når du er på vej fra der, hvor du er, når du er ude at handle. Ja, vi ses. Hej. Nu skulle vi alle sammen. William, synes du ikke, jeg har lavet en god kombi af det her? Jeg tror, der er en bedre end mig. Hvorfor lavede du det så? Og jeg glemte ham, der var så god. Oh my god. Og du er efter den der regnbue. Nej. Du kan se, der er nogle gange nogle pile ude på banen. Har du ikke set det? Jo. Det er dem, der gør, hvis du kører på dem, så får du de der lange pile, de gør sådan, det der Oh my god, oh my god, oh my god. Nej! William, jeg var så tæt på at klare regnbuen. Hvad? Ja. Jeg sagde det med, at man var nærmest til vejen tilbage. William, jeg var legit en centimeter fra. Jeg sagde, det giver dig et forskel. Det var en eneste måde, at kunne vinde på. Det er lige før, der fik vi ikke så gode pladser. Det er sådan, nej, nu får jeg ret gode pladser. Nå, det var dig, Louis. Du var så nærmest alle andre, der blev langsomme. Okay, den der gør ikke bare, så alle bliver langsomme. Den gør kun nogle. Jeg bruger dem bare hele tiden. Jeg ved ikke engang, hvad de gør. Men det gør jo lidt mere dårligt. Og jeg er ikke bag. Der er en af vores to. Jeg har været 2 mennesker. Og lige der er han. Jeg tog regnen for sent. Det var dumt. Men jeg overhældede en. Det var noget god tid. Hvordan jeg overhældede en på, at han tog regnbuen? Men man andre så også. Nå, man kan tage det op. Jeg har lige fundet ud af et nyt sted. Here you go. Ow! Nej, var det dig? Det var dig. Nej, jeg blev også skudt. Det var mig. Nej, jeg skal igen hentes. Look out, Alex. Nej, jeg skal ikke på den pladsen.
danger. Jeg kom lige på 6. plads. Prøv at se, hvor tæt på jeg. Nej, 7. Nej. Nej, okay. Jeg har en plads op, det kommer pladsen med. Der har 16 point. Jeg kan max Den der ikke. Det er de baner, jeg er så god til ikke at køre ud over kanten. Det er derfor, jeg godt kan lide sådan nogle slag. Nej, hvad? Hvor mange fik du? Men jeg fik alle 3. Men tal kun 1. Jamen, hvor mange af dem fik du til at tegne ind i cirklen? Det kunne det jo ikke selv. Ja, det gjorde jeg også med alle, men den sagde kun, jeg gjorde med 1. Sagde du rød? Ja, men jeg havde den stået inde i cirklen. Men det kunne skal være helt inde i midten. Ej, du indhentede mig lige. Jeg træffede ham foran os. Tak. Så det er det der, der giver turbo. Og når vi kører på. Ja, galt i inderbanen. Jeg har brugt en flammekasse på 2 mennesker. Der er oveni. Yes, den her del er så sjov. Det er det, vi yndlingsdel af banen. Skal man have de der Nej, de giver bare boost. Alright. Jeg er bag os. Jeg fik sådan en kugle til. Nej, jeg døde på det der. Jeg havde ikke nok fart på grund af en trappe, men lige kom derop. Og når jeg siger en, så er jeg mere dig. Nej, jeg dræbte dig. Det var det, så det er lige hygge mig, eller hvad? Jeg skulle ikke noget. Jeg skulle. Hvis nogen af jer der er ude og spille det her spil før, så er jeg sådan. Ikke? Det er et ret sjovt spil, men måske også lidt random spil, hvis man kan sige det. Det er virkelig okay at køre ind i midterbanen. Hvad? Jeg synes, det er virkelig okay at køre ind i midten. Ja, det Eller ikke i midten, men altså i indersiden. Ja, indersiden, det er det bedste i alle race. Og så virkelig noget. Jeg skal trappe ham bag dig. Gør det. Så er du indhentet mig. Førstepladsen, den ligger lige deroppe, seriøst. Ja. Jeg kan nærmest se førstepladsen, når jeg er på sjette. Jeg skal lige bag mig, og jeg kan næsten se det. Nej, var det dig? Ja. Nu ligger jeg bag os, og han lige kunne se førstepladsen lige foran. Tag, Fiona. De her voicelines er også alt for sås. Dragon speed. Og det her sidste... Ja, det her er ikke sidste runde. Final Jeg overlever 2 mennesker. Og jeg ligger i 4, og jeg ligger i 5. Nej, fuck, var det dig? Nej, det var ikke mig. Det var en bag mig. Lad være, nej. Nej, du sagde gæste på. Jeg er Pooh. Min karakteres navn er Pooh. Det ved jeg godt. Er det ikke så? Nej, vi overvejer at løse hinanden hele tiden. Nej, du straffer nu. Ja. Nej, jeg var det. Det er orange shawarma. Lad os stå lige nu. Octopus. Nej, vi ligger lige med andre. Men jeg har stadig kommet min plads op. Fuck, du ser sikkert ud. Det er ansigt, det bare... Det er det sidste sikkert. Nej, jeg fik 2 ud af 3. Jeg fik også 2 ud af 3. Nej, fuck, jeg troede det var, jeg kiggede på din skærm. Nå, så du troede, at du fik 2 ud af 3, for at det var mig, der fik 2 ud af 3. Ja. Men jeg tror ikke præcis samtidig. Dragon Ja, den er banen, naturligvis. Nej, jeg skal med til den regnbue. Det kan jeg ikke huske. Og jeg fik ikke regnbuen, så jeg Det gør jeg være. Men det er ret godt at være. Det er dumt at tage den med et stykke, da man starter, men hvis du ærligt talt rammer ham, der starter. Nej, der var 2 mennesker på samme tid, der dræbte en person. Jeg er på 8. Jeg vil sige. Jeg er lige deroppe. Nej, jeg troede det var, jeg kom til at kigge forkert. Jeg troede det der var en god ting, og så var det en eller anden ting, der dræbte dig. Jeg var tæt på at dø der.
Oh hell nej, jeg har så meget speed. Oh hell nej. Men her man kan også bare speed. Det er på en måde dårligt. Ja, man kan ikke styre sig selv jo. Hvem var det? Var det dig? Men Louis, hvis du ser, at det... Hvis du ikke ser, at det, om det er mig, der gør det, men du ser, at jeg ikke bliver slået, så er det ikke sikkert, at det er mig. Fordi det er ikke alle, der bliver slået. Det er ikke alle. Jamen, jeg så bare, at du brugte en af jeres ting. Men det kan også godt være, at det var en anden, der gjorde det, men at jeg... Nej, jeg var lige hvor det godt på min måde. Går du til det? Ja, jeg tager den kun, hvis det er mig, der starter. Ellers så lige at starte med en. Ja, man starter den. Det er fordi, en person, der kører ind i sådan en ting, som man starter vinduet. Fordi det er ikke en ting, der bare er der. Det er en ting, der sådan starter, når en person kører ind i en ting. Jeg var 700. Der var en, der dræbte mig, men den ting, han dræbte mig med, gjorde til at dræbe dig. Eller han også dræbte dig. Det er her, man får alt for meget speed til. Men jeg skal have det. Jeg skal have det. Er det ikke final lap? Nej. Det er anden lap. Skipper speed. Final lap. I'm the cat. Hvis den der ting. Jeg når lige akkurat ikke regnbuen hver gang. Same. Nå ja, nu var det mig, der startede. Det var mig, der startede. Jamen, er den ikke god at starte? Jo. Åh shit, jeg har fået et våben, der gav alt for meget boost. Mens jeg får alt det der boost. Det har jeg. Det er det, der skete. Nå, det fik du det der våben. Ja, det er derfor, jeg synes, der var alt for meget boost. So much for audacity. I should really get to bed. Og du kom den næste sidste. I'm the box. Oh, no. Din skam er Oh, ude. no, no. Not the box. Din ting tror jeg er Check, slukket. please. Hello. Chickadee. Jeg Check, tror, det check. er slukket. Alright, I admit it. This is pretty cool. It's amazing. Filmer i stedet. Jeg synes stadig filmer, ikke? Nej, what? Du kan godt bruge kakao til at sætte videoer sammen. Ja, men altså, hvor langt er den filmet? Hvor lang er den? Den er 13 minutter. Hvor lang tid er den? 23. Men jeg laver en, skal jeg ikke det? Den stoppede lige efter, jeg havde ringet. Gør den? Okay. Sorry, den stoppede os. Alle sammen, se maskotten på min kanal. Se den fra hans kanal, men det er altså mig, jeg har også fået mod til at lave, så også subscribe til mig. Se den fra hans kanal. Trud Banans kanal. Okay? Jeg ved godt, det her søs, ikke? At kigge på, men altså... Ja, ses. Hej. Hej. Vi har en handmaskot på kanalen. Det er den handmaskot på kanalen. Vi mangler en bold, bare lige en banan, så har vi hele skotten. Men... Ja. Ses. William, kom... nej, jeg mener, Trot Banan, kom lige og ses. Ses the beat, wow, hell, man. Drop it like it's got. Tager vi igen til runde? Lad os bare lige tage en single runde, sådan bare en runde. Okay. Vi tager lige en runde.
kan vi godt. Jeg må spille en dag. Honey Chicken. Great name, I know. You ready? I'm ready. Jeg laver den samme, som vi gjorde før. Er der også stik der? Det er ikke nogen andre. Jamen dem der. De er to nogen. Men, fuck. Det er okay. Den her faktisk bedst. Jeg skulle have en stik. Shit, en sej bane, den passer faktisk det også. Jeg fik en Han fik en mulig. Nej, nå, var det dig? Det var jeg fik en. Nå, jeg troede, jeg gik til din skærm igen. Det kan du vant til, altså. Det er jo ikke. På den ene hus. Okay, kan vi gøre. Dragon speed. Er den lige så lang, som den var før? Nej, før. Ja, det er faktisk 7 runder. Watch out, donkey. Jeg kan starte med. Og jeg er førsteplads. Right. Jeg er flere. Yeah. Whoa. Dragon speed. Men nu skal jeg lige lave den her skiftmetode. Nej, det kan jeg ikke nu. Jeg vil også lige klæde den sted i den sidste igen. Hvad skal vi tro? Men det er jo der, så du har den ned. Ja, det kan du ikke. Skal vi hoppe ned? Ja, og det skipper måske lige sådan 10 sekunder. Slutningen af den her banden er 7. Det er også en sindssygt slutning. Hvor mange runder tager vi i den her dag? 7. Og vi tager 0 andre. Det er den eneste bane, vi tager, når vi tager 7 runder. Så vi har masser af tid til at overleve andre. Det er virkelig langt fremme. Jeg er virkelig ikke. Gotcha, wolf. Det er ikke på 6. Det er ikke på 8. Ja, jeg er på 4. Whoa. Jeg har på Rainbow. Great. Nej, jeg lavede selv. Jeg er i gang med runde 3. Runde 3, 2. Here you go. Tror du egentlig ikke, folk mest kigger på den, der fører? Tænker du det? Jeg tænker mere, at det kigger på den, hvor det bliver indhentning. Hvor det er rigtig spændende. Hey, hey, hey. Måske lige når nok, hvis jeg siger den mig. Ja, måske. Nej, jeg nåede ikke regne. Men jeg ligger også for, så det er også normalt at vinde nu. Men jeg starter nu. Ja. Hvad er det med også? Nej, for Jeg misser jeg missede først, men det var mig, der lavede den. Dragon speed. Jeg kører igen og kører hen til den. Og når jeg kommer hen til den ting, ja, jo, det var det samme skridt for mig. Watch out, donkey. Jeg lavede skibetog. Hvad? Jeg lavede skibetog. Jeg ved ikke, om den er her. Er du færdig? Jeg er bare ikke om det. Nej, jeg blev brændt. Take that. Wow, de har voice lines. Coming your way. Jeg også skal spille det der pisse med i dag. Gotcha, wolf. Okay. Stop that. Hvad så? Nu har jeg gjort det næste video med nogle kulturer. Ja. Det er nok, det er godt bare at lægge den lidt, så der kommer flere afsnit. Yeah. Nej, There you den go. ved jeg kan ikke huske, hvad den var. Look out, Alex. Jeg må sige, når jeg siger det, Alex. Runde. Jeg er oppe i den der turnering. Hvorfor er jeg så langt foran alle de andre?
Og du ligger også på sidste. Hey, hey, hey! All Du right. siger, du kigger han bag sig. Great. Jeg døde lidt. Du er sådan virkelig forfærdelig død. Du siger, du kan kigge bag sig. Jeg har ikke engang set Hey, en hey, eneste. hey! Dragon speed. Jeg kan noget, der kan være en start. Here you Men go. den der gode strategi, man kan komme derned og køre i den der skibmetode, der forstår jeg ikke helt, hvordan man klarer det, for jeg føler virkelig til, at jeg ikke klarer det. Man skal blive damage, og rammer det. Yeah. No way. Rainbow forsvandt foran mig. Og lige derovre. Jeg har aldrig prøvet på den her på det her game, og jeg selv har lavet. Og selv lavede den her. Ja, jeg selv har lavet alle de Rainbow, jeg har kørt på. Åh. Hvorfor virkede de ikke? Den der. Kan du med i det der skib? Ja, det var som om, der var et eller andet, der ikke virkede. Ja, jeg tror, det er meningen. Når det ikke er. Men det er da ret godt, at man er ikke. Take that. Jeg kan rende til. What? Du sagde det på præcis samme tidspunkt. Ja. Hvor særligt det der lige. Dog. Har du en hot dog? Ja. Den er ikke rigtig hot til jul. Yes. Ja, final Hvad round. var den her video? Gotta keep flying. Nå. Skruespik, Bruce. Yes. Yes! Tre hvor jeg lige. Det er den, der lader siden. Den er det bedste. Den der slår alle om sådan nogle larmtæller. Dragon speed. Også den der guitar der. Hvad gør den der taske? Gør den bare sådan, at man får en ny en? Ja. Det er jo lige meget. Men jeg tror måske også, jeg ved ikke, men jeg tror også en krig folk er tæt på. Yeah. Det er den bedste truck. Nice. Så jeg tænker på at klare det. Nice, that's nice. Jeg er virkelig tæt på at klare det. What? Jeg lavede Rainbow, men den kommer ikke. Jeg er helt færdig. Oh, I did it. Yes, I did Did it. Did anybody see that? Yes, I did it. Everybody see that. Jeg er virkelig... Decision Oh, to side, grow to phone og go igen. Dragon speed. Jeg kan trykke til. Jeg kan se tiden, hvor langt bag de andre var. Det er virkelig ikke langt ud. Okay. Ja. 6. Ses. Again. We Hov. are back. Ja, det sagde jeg før. Hello guys! Oh, Ja.